Har du nogle sidste ord, Emil? Ikke rigtig andet end de helst ikke skal skyde mig under bæltestedet, for så kommer det til at gøre pænt ondt. Det er faktisk bare det. Emil, du kan bare gå normalt. Skulle du ikke have sommerhuset? Nej, det dropper vi. Fuck! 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 Vent! For helvede! Var venlig! Han fik et magasin. Stop! Tag lige ned. Han fik et magasin. Men det løb tør for skud. Han har et skud tilbage. Det løb tør for CO2. Fuck dig. Åh, for helvede. Åh, Så det er min tur, Emil. jeg kan se på min mave, der var sådan en fucking kæmpe rød plet. Er du klar? Nej. Okay. Au, for fuck! Jeg har ondt. Fuck. Fuck, det gjorde ondt. Gjorde det ondt? Det gjorde pænt ondt. Har du fået nogle blå mærker? Ja. Godt, at vi står med at filme nu.